Her i coronakrisen, der har vi jo haft nogle udfordringer. Vi kunne vælge den ene vej netop at opsige medarbejderne, men vi ønsker jo at fastholde dem. Så derfor at bruge uddannelsessystemet til at kompetenceudvikle medarbejderne, det har jo været fuldstændig unikt. Og vi har som udgangspunkt ramt 800 kursusdage i coronatiden fra april til juni måned. Efteruddannelse er rigtig vigtig for os, og vi ser det faktisk som en investering, vi gør i vores medarbejdere, således at de bliver dygtigere, men også for at sikre, at medarbejderne rent faktisk udvikler sig i de jobs, de har. Efteruddannelse betyder rigtig meget for medarbejderne, både for arbejdsglæden, men også for det her med, at de mærker det og prøver og ser, hvad det gør for den enkelte, og man bliver dygtigere til sit job, og så vil man gerne have mere, så det giver helt klart blod på tanden efter at få mere og få flere muligheder for at udvikle sig på forskellige områder, som jo selvfølgelig i sidste ende gavner både os, men selvfølgelig også medarbejderne til at nå den drøm, man har. Efteruddannelsessejtet er et super godt redskab for at få en enkelt oversigt over dels hvad den enkelte medarbejder har været inde og tage af kurser, men også hvad er det næste naturlige forløbet.